Velkommen til Heidi Vandrer, samtaler fra stien. Jeg er Heidi, og her tager jeg dig med ud, hvor tankerne får frit løb. Jeg deler historier fra vandringen, fra livets stier og nedtur, og de øjeblikke, hvor naturen minder os om, at vi altid kan rejse os igen. Sæt den ene fod foran den anden og gå med. Hvorfor jeg blev ved med at gå? Der er tit nogen, der spørger mig, Heidi, hvorfor bliver du egentlig ved med at gå? Er det ikke hårdt? Er det ikke ensomt? Jo, det er hårdt. Og ja, det kan være ensomt. Men derude i naturen, der falder mine tanker til ro. Når orkanen raser ind i hovedet, så er det vinden og regnen og lyden af stillhed, der får mig til at finde fodfæstet igen. Jeg får styr på mine tanker. Jeg får talt med Grumme. Jeg får lukket låget på ham og finder tilbage til mig selv. Jeg vil fortælle dig om en dag, jeg aldrig glemmer. Det var i Rockdalen oppe i Norge. Jeg gik derind i dalen, fordi jeg måtte videre nordpå. Jeg havde ikke andre valg. Ikke som tingene så ud på den oprindelige rute på det tidspunkt. Og nærmest fra første skridt føltes det forkert. Rockdalen var stille. Ikke en fredelig stilhed, men en larmende stilhed. Som om hele dalen holdt vejret. Jeg kunne næsten høre stilheden hamre i mine ører. Der var ingen fuglesang, ingen lyde, der trøstede. Kun vinden og sneen, der piskede ned. Det var som om kong Vinter nægtede at give slip. Jeg kunne mærke, hvordan både frøken Forår og fru Sommer stod bagved og bankede på. Men naturen sagde, ikke nu. Det regnede, så sneede det. Kulden var gennemtrængende, ikke bare på huden. Jeg mærkede kulden kravle ind i knoglerne. Den sugede energien ud af mig, drænede mig og tog pippet. Jeg var våd ind til skindet, frøs, var sulten, jeg var træt. Jeg stod i vand til knæerne, og mine vandrestøvler, de var ikke vandrestøvler længere. Det var svampe, der sugede alt vandet til sig. Mine fødder svulmede op. Huden den blev blød og rynket. Jeg følte mig mere som en karklud end et menneske. Og hele kroppen skreg på hvile. Det var 1. juni, første sommerdag. Og jeg tænkte, at det her sommer, så vil jeg gerne have pengene tilbage. Jeg ville allerhelst bare lægge mig i min sovepose og forsvinde. Men der var ingen tørre steder. Og da jeg endelig opdagede, hvor langt ind i Rockdalen jeg var vandret, der indså jeg, at det var nok for sent at vende om. Min GPS, den var død. Stien, den var væk. Jeg havde kun én ting at stole på. Min egen intuition om, hvor nord var. Jeg drømte om, at en helikopter ville hente mig fra det her vandishelvede. Jeg følte mig fanget. Alt i mig råbte, stop! Og alligevel fortsatte jeg. Jeg gik videre, skridt for skridt, på rådden is og sne. Regnen silede ned. Og pludselig ramte en tanke mig. Heidi, det her, det er jo et eventyr. Et farligt, udfordrende, grumt eventyr. Men et eventyr. Og jeg er heltinden i det her eventyr. Lige der kom roen. Jeg kunne mærke det fysisk. Min puls faldt. Vejrtrækningen blev dybere, og frygten den blev mindre. Efter at have vandret ca. 20 km den dag, der fandt jeg en lille tør plet, hvor jeg kunne slå teltet op. Jeg pakkede mig ind i soveposen, tændte gasbrænderen og prøvede at lave mad. Men så væltede jeg brænderen. Alt vandet væltede ud af gryden og ned i lyngen. Og jeg orkede ikke at hente mere vand. Så jeg brugte det sidste rest vand, jeg havde. Jeg sad der, helt grædende, helt rasende og forsøgte at lave aftensmad, mens jeg næsten satte ild til teltet. Jeg var så ynkelig, så menneskelig og samtidig så levende. Jeg græd, jeg snøftede, jeg følte mig lille og ensom, men jeg vidste, med lidt søvn ville alt føles anderledes. Så jeg lagde mig til at sove. Midt om natten
hørte jeg ham. Bamsefar. Han kom hen mod mit telt. Han lavede virkelig sådan en brummelyde. Og selv jeg kunne lugte ham. Pulsen min, den bankede. Hjertet hamrede. Jeg greb fløjten, der hang om min hals. Jeg holdt den tæt ved munden, og jeg trak vejret dybt. Ind, ud. Ind, ud. For at finde ro i angsten. Jeg havde ingen forbindelse, ingen telefon. Jeg kunne ikke ringe til nogen, ikke til Morten. Jeg var helt alene. Jeg tænkte, shit, hvorfor vendte jeg ikke om? Og midt i den panik kom de mørke tanker. Hvem fortæller Morten, at jeg ikke er her mere? Finder nogen mine rester? Vil han nogensinde finde fred i det? Jeg tænkte også på Annette, min kære søster. Jeg håbede, at der ville være nogen, der kunne tage min rolle i hendes liv. Det er utroligt, hvad der kommer frem i tankerne, når man er bange. De tanker fik min puls til at hamre så hårdt, og jeg var bange for, at Bamsefar kunne høre dem. Så jeg tvang mig selv. Heidi, du skal have ro på. Jeg mindede mig selv om, at fløjten kunne skræmme Bamsefar. At jeg var gæst i hans hjem, og at jeg måtte respektere ham. Jeg talte til mig selv dernede i soveposen. Vær klar, Heidi. Hvis det sker, løb, som du aldrig har løbet før. Han cirklede rundt om mit telt. 1 gang, 2 gange, 3 gange, 4 gange. Så stoppede jeg at tælle. Jeg kunne mærke ham derude. Og nej, jeg lynede ikke teltet op for at tage et billede. Jeg lå musestille. Hver nerve i kroppen råbte, løb! Men jeg vidste, det var roen, ikke panikken, der kunne redde mig. Og så kom humoren også ind i det. Jeg lå faktisk lidt og tænkte, at hans mega store bjørnehånd, den er jo alt for stor til den lille lynlås. Han kan da aldrig åbne mit telt. Jeg tænkte faktisk det. Timer senere gik han væk. Eller måske var det kortere. Tiden forsvandt for mig. Men den nat, der lærte jeg, at frygt kan tæmmes, hvis man tør tale sig selv til ro. Næste morgen, meget tidligt, kravlede jeg ud af teltet og pakkede sammen på rekordtid. Alt var vådt. Soveposen, tøjet, mine fødder, de lignede rosiner, svampede og opsvulmede. Jeg hev de drivvåde støvler på og løb. Jeg løb gennem vådområderne, snublede, faldt, kravlede. Jeg kæmpede mig fremad, mens regnen silede ned. Jeg nåede til åen, hvor kortet viste en bro, men broen den var væk. Så jeg måtte tilbage, ude i sumpen. Og lige der, midt i kaos, faldt jeg over en sti. En smal sti, der langsomt blev bredere, indtil den til sidst blev til en grusvej. Og en grusvej, den fører jo altid til asfalt, tænkte jeg. Og det betyder civilisation og mennesker. Jeg gik hurtigt, pressede kroppen frem. Og efter 1,5 time, der kom jeg hen til en stor eng. Og der, midt på engen, stod en flok af rensdyr. De kiggede bare på mig, mens de gumlede græs. Som om de sagde, slap af Heidi, du klarede det. Du er her nu. Og der blev jeg rolig. Jeg vidste, at jeg ikke længere var Bamsefars madpakke. Jeg var en vandrer, der havde klaret sig igennem. Og det er jo der, humoren redder mig rigtig godt. For uden humor, der vil jeg knække. Ja, okay, så er jeg ikke længere Bamsefars madpakke. Nu er det rensdyrene, der er hans madpakke, hvis han følger efter mig. Eller dengang i grusgraven, hvor jeg trænede bakker med 15 kilos rygsæk. Jeg havde den ene bakke der. Hvert skridt opføltes som 10 millioner tanker om at give op. Men jeg sagde til mig selv, kom nu Heidi, gør det alligevel. Hvad er det værste, der kan ske? At du ligner en overkogt hummer. Pyt, så kan alle se, at du har givet alt, du havde. Eller vinterbadning. 6:00 om morgenen, mørke, iskoldt vand. Jeg kunne ikke se bunden. Og det var så der, jeg sagde til mig selv, ja Heidi, det her er jo bare en leg i forhold til, hvad du kan møde på vandreturen. Så vend dig til det, jenta mi. Gør det alligevel. Hvad er det værste, der kan ske? At en spækhugger slikker dig på stortåen.
Eller som dengang på kajakkursus, hvor jeg skulle lære selvredning. At vælte mig selv rundt i kajakken med hovedet under vand. En sådan halv grønlændervending. Helt med vilje. Jeg tænkte, ja, det er jo lige præcis nu i din svimle tilværelse, at du faktisk kan holde balancen. Jeg havde pludselig ingen problemer med at holde mig i kajakken. Og jeg grinede midt i frygten. Det der, mit mantra kommer ind. Det, som jeg engang så skrevet på en mur på Østerbro. Gør det alligevel. Og så puttede jeg år senere på sætningen. Hvad er det værste, der kan ske? Gør det alligevel. Hvad er det værste, der kan ske? Det får mig til at tage skridtet. Selv når det ser sort ud. Det får mig igennem. Så hvorfor bliver jeg ved med at gå? Fordi naturen giver mig ro, når tankerne er som en storm. Fordi jeg altid finder en vej, selv når jeg tror, der ikke er nogen. Og fordi jeg har valgt et mindset. Jeg har været der, hvor mørket tog over. Jeg kan stadig falde ned i de lag, men jeg har lært, at jeg har friheden til at vælge, og jeg vælger hver gang. For jeg vælger ikke det negative. Det holder mig fast. Jeg vil fremad. Jeg vil udvikle mig. Jeg vil leve. Så jeg vælger det positive. Ikke fordi jeg skal, men fordi jeg kan. Så hvad vælger at du tager med dig? At du har friheden til at vælge. Friheden til at ændre dit mindset, selv når det hele er sort. Friheden til at finde et lille lys i mørket. Du behøver ikke gå 2000 kilometer. Du behøver ikke fryse i sne til knæerne, eller have en bjørn uden for teltet. Måske står du bare midt i hverdagen, hvor alt føles uoverskueligt. Men princippet er det samme. Det næste skridt, det er som at trække vejret dybt, selv i stormen, og så tænde et lille lys. Mit håb til dig er, at du mærker mod, at du mærker ro, at du mærker et smil, selv midt i det svære, og at du tør tage dit næste skridt. For det er ikke altid det store, der ændrer alt. Det er det lille, det næste skridt. Dit næste skridt. Gør det alligevel. Hvad er det værste, der kan ske? Tak fordi du gik med mig i dag. Husk, du behøver ikke gå langt. Bare sætte den ene fod foran den anden. Hvis du vil følge flere af mine vandringer, finder du mig på Instagram og Facebook som Heidi Vandrer. Vi høres ved på næste etape af Samtaler fra Stien.